Venner, lyt godt efter. Lige nu er der kæmpe rabat inde på min hjemmeside mikkeltriashop.dk, hvor du kan købe de sejeste Mikkeltria ting. For eksempel den her autograf hoodie jeg har på, eller den der hoodie topper på der, eller hvad med sådan en mega blød hygge hoodie. Du kan også købe en LED lampe, den lyser dog ikke lige nu. Og meget andet. Men lige om lidt, der kan man altså ikke spare så mange penge mere, og det er ikke særligt tit at jeg laver de her tilbud her. Så skynd dig lige at sige det til mor og far, hvis I godt kunne tænke jer nogle Mikkeltria ting, fordi lige nu kan man spare rigtig mange penge. Det er det øverste link i beskrivelsen. Hvordan er det at være Emils kæledyr? Det skal jeg finde ud af i den her video i dag, og der sker mange mærkelige ting, så sørg for at se hele videoen igennem, okay? Og så smid et like, hvis I godt kan lide pizza. Ja, så kan jeg lige se, hvor mange der godt kan lide det. Og så lyder den der video. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan det er at være Emils kæledyr i Minecraft. Og prøv at høre, venner. Der er kun én måde at finde ud af det på, og det er ved at blive til et af Emils kæledyr. Og prøv at se her. Jeg står lige herover, og Emil han bor altså dernede, som I kan se. Det er faktisk ret tydeligt at se, at han bor der, er det ikke det? Og han har, han er derhen lige nu, og han har en masse kæledyr. Og jeg tænker sådan set bare, at vi skal prøve at blive til det, de kæledyr, og så se, hvad Emil han gør. Og jeg glæder mig faktisk lidt, men på den anden side, så glæder jeg mig heller ikke, fordi jeg har hørt lidt dårligt om det. Eller sådan, ja, okay, han står lige deroppe. Okay, hvad er det derude? Nå, mærkeligt. Og et kæmpe hus, han har fået, så holdt det hele op. Nå, men lad os bare gå indenfor her. Vi skal skynde os, hvad står der her? Ingen adgang for folk, der hedder Mikkel. Ja, okay. Lad os se her. Oh, what? Okay, det er faktisk et fedt hus. Okay, derovre står kæledyrene. Hvad skal vi være? Hvad skal vi være? Han er ovenpå. Okay, vi skynder os. Sådan. Oh my god, vi bliver til hukker du. Sådan. Så. Okay, når vi det. Ej, Hugo. Oink. Wow. Det skal brændes. Hvad laver han? Det skal brændes, det der. Okay, jeg skal lige hurtigt teste. Hvad siger han til, hvis en af hans kæledyr kommer til skade? Nej, Hugo, hvad laver du? Så slår han mig. Viggo, du bliver nødt til at holde lidt mere øje med Hugo. Viggo, hvad laver du? Nej. Du skal dø, Viggo. Nej, du må ikke dø. Viggo. Okay, jeg spiser lige Viggo. Sådan der. Hvad sker? Hugo? Vil du have en rådne kartoffel? Jeg skal nemlig have rådne kartoffel til morgenmad. Rådne kartoffel til morgenmad? Hvad tænker han på? Nu går han ovenpå igen. Rådne kartoffel til morgenmad. Nå, venner, det har lykkedes indtil videre. Lige nu, der er vi altså et af Emils kæledyr. Men vi er så også det eneste, der er tilbage. Han har lige dræbt Viggo. Jeg håber ikke, at det samme sker. Jeg skal godt nok på toilet, men jeg skal huske de regler, jeg har skrevet her. Jeg bliver nødt til at overholde de regler der, men jeg øver mig stadig på at bøve selv. Hugo, hvad laver du heroppe? Du må kun være nede under. Så der. Så I lige, hvad der stod på de regler der? Der stod, han altid skulle tisse i bukserne og sådan noget der. Okay, vi gør lige hurtigt sådan her. Vi smadrer lige det der. Så der, kan vi ikke tage det der? Sådan der. Vi tager lige hans armor. Sådan der. Okay. Det her, det går totalt meget efter planen til videre. Og Hvordan der? Det bliver meget mere mærkeligt lige om lidt. Så se lige resten af videoen også. Men jeg vil lige nævne, der er en subscriber. Og i dag er det Rainbow Color, der skriver: elsker de videoer, Mikkel. Og tusind tak. Det gør mig mega glad. Og husk nu på, at dig der ser med der, hvis du også godt kunne tænke dig at blive nævnt i video, så skal du bare subscribe. Det er helt gratis at gøre. Så gør det lige. Der har været en tyv efter tyven. Nej. Jeg kan ikke komme ud. Tyven er væk. Sådan der. Jeg bliver nødt til at skrive til politiet. Hej politi. I er dumme. Hvad? Okay, han er mærkelig. Han er virkelig mærkelig. Nej, hvad laver Emil nu? Kom til Emils show. Sådan der. Hugo? Ja? Det var godt, du kunne komme. Eller... Jeg skal lave et show i dag. Virker mikrofonen? Ja. Og jeg er rigtig glad for at se alle jer, der er mødt op. Viggo, han kunne desværre ikke komme i dag, fordi at... Ja. Det gider jeg ikke at snakke om. men jeg vil gerne lave en lille sang. Og den handler om Mikkel. Min bror. Jeg ved faktisk ikke, hvor han er. Det er vist noget med, at han skulle rejse et sted hen eller sådan noget. Men det er bare fedt, fordi så er jeg alene hjemme. Jeg vil gerne synge en sang om Mikkel, min bror. Er du klar på den, Hugo, og alle jer andre, der sidder der? Oink, oink. Eller, ja.
Yes, okay. Mikkel, han er dum. Han lugter lidt af Hvad laver du, Hugo? Du plejer da heller ikke at kunne lide Mikkel. Hvad? Kan Hugo heller ikke lide mig? Nej, eller ja, eller... Mikkel prutter for meget. Altså, hvad, måske er det mig, der egentlig prutter, men jeg giver altid skylden til Mikkel. Men han prutter og lugter meget. Han er ikke god til at bygge Minecraft-huse. Men det er måske, fordi jeg springer med luften hele tiden. Sådan der. Nej! Nej! Altså, hvad laver han? Han er jo sindssyg, mand. Okay. Det er løgn. Hov, så der, hvad var det, han havde skrevet her? Nej. Okay, jeg har det rimelig varmt. Det kan være, at jeg skal op og klæde om, så jeg kan komme ud af det her McDonald's-outfit. Ja, det, og klæde det op. Gør jeg måske. Oh my god, venner, nu har vi altså muligheden for at udspionere ham. Vi er jo hans kæledyr, så vi kan simpelthen udspionere Emil lige nu. Det havde jeg slet ikke tænkt over. Okay, vi skal så meget op i hans garderobe og se. Det er koldt. Nej, jeg skal skynde mig at få noget tøj på. Skal det være de der guldbukser, eller den der... den her hjelm måske. Hugo, du må ikke være heroppe. Nej, nu har du set mig sådan her. Det er løgn. Oh my god. Nej. Det fortryder jeg næsten lige, at jeg så det der. Jeg bliver nødt til at springe mig ud herfra. Hugo skal ikke se mig. Spring. Sådan der. Løb. Hvordan kom du her? Har jeg lige sprunget hul i mit hus uden grund? Oink, Hugo, du er simpelthen... Så, ja. Hugo, ved du hvad, Hugo? Hvad? Ved du hvad? Du skal prøve at komme her, Hugo. Jeg vil bygge et hus til dig, Hugo. Det er godt nok en underjordisk hus, skal du se. Men hvis du lige hopper herned, ikke også, Hugo? Så er det her simpelthen dit nye hus. Super. Emil, det er mig. Hvad er det? Hvem er dig? Det er mig, Mikkel, Emil. Se. Nej, Mikkel, hvad snakker du? Mikkel, hvor er Hugo henne? Ja, det behøver vi ikke at snakke om, Emil, men hvorfor har du ikke noget tøj på? Nej. Hey, og Emil, hvad var det for en sang? Nå, den derhen, det er ikke en, jeg har skrevet. Det lød sådan. Det lød lidt som om, det var en, du havde skrevet, Emil. Nej! Emil, du er sindssyg. Au. Husk nu lige alle sammen, at der jo stadig er kæmpe rabat på alt mit merch inde på min hjemmeside, mikkeltriashop.dk, men det slutter snart, så skynd dig ind til det øverste link i beskrivelsen.